Nu kom den unge Frida ind. Nu kom den unge Frida ind. Nu skal du sove i 100 år. Nu skal du sove i 100 år. 100 år. Og den er ikke færdig nu, vel? Nej. Hvad mangler der mere? Så voksede op en tjørnehæk. Så voksede der op en tjørnehæk. Nu voksede der op en tjørnehæk. Og hvad mere? Og tjørnehækken blev så stor. Og tjørnehækken blev så stor. Og tjørnehækken blev så stor. Så kom den unge kongesøn. Så kom den unge kongesøn. Nu kom den unge kongesøn. Hvad? Nu skal du ikke sove mere. Hvad? Nu skal du ikke sove mere. Nu skal du ikke sove mere. Nu skal du ikke sove mere. Er den færdig? Ja, er det ikke næsten det? Jo, og så er det, når nu skal alle more sig. Nu skal alle more sig. More sig. Og nu skal alle more sig. More sig. Nu skal alle more sig. Nu skal alle more sig. Og prinsen danser med sin brud. Og prinsessen var en brud, ikke? Jo. Og prinsen giftede sig med sin brud. Og prinsen giftede sig med sin brud. Det var flot. Er den færdig? Ja, super. Så er det den der. Ja. Se min kjole. Den er blå.